Velkommen til Sjællands Universitetshospital Nykøbing Falster. Vi skal indenfor og have en lille gudstjeneste. Og det skete i de dage, at der udgik en befaling fra kejser Augustus om at holde folketælling i hele verden. Det var den første folketælling, mens Quirinius var statsholder i Syrien. Og alle drog hen for at lade sig indskrive, hver til sin by. Også Josef drog op fra byen Nazaret i Galilea til Judæa, til Davids by, som hedder Betlehem. Fordi han var af Davids hus og slægt, og for at lade sig indskrive sammen med Maria, sin forlovede, som ventede et barn. Og mens de var der, kom tiden, da hun skulle føde, og hun fødte sin søn, den førstfødte, svøbte ham og lagde ham i en krybbe, for der var ikke plads til dem på herberget. I den samme egen var der hyrder, der lå ude på marken og holdte nattevagt over deres hjort. Der stod Herrens engel for dem, og Herrens herlighed strålede om dem, og de blev grebet af stor frygt. Men englen sagde til dem, frygt ikke, se, jeg forkynder jer en stor glæde, som skal være for hele folket. I dag er der født jer en frelser i Davids by. Han er Kristus, Herren. Og dette er tegnet, I får. I skal finde et barn, som er svøbt og ligger i en krybbe. Og med ét var der sammen med englen en himmelsk herskare, som lovpriste Gud og sang, ære være Gud i det højeste og på jord. Fred til mennesker med Guds velbehag. Glædelig jul. Ja. Vi er på børneafdelingen, og der bliver født mange børn her på sygehuset. Heldigvis går det for det meste godt, og de fleste forældre er lykkelige for deres lille barn. Og de fleste kommer også glade hjem med deres barn. Men vi er også nogle, der har mistet et barn herinde. Vores små sommerfuglebørn eller englebørn var kun på et kort besøg her på jorden. Men de var ikke mindre elskede. For ca. 2024 år siden,
der blev det lille Jesusbarn født af Jomfru Maria i en stald i Betlehem. Det var en urolig og usikker tid, som vi også kan føle, at vores tid er. Men fødslen gik godt, og Jomfru Maria og hendes forlovede Josef glædede sig over det lille Jesusbarn. Oppe over Betlehem, der svævede Guds engle i den kolde stjerneklare nat og sang julesange til trøst og til glæde for alle. Dengang som i dag. For det lille Jesusbarn blev født og levede, døde og opstod, for at vi skal vide, at vi altid er elsket og har et evigt liv i ham. Og det er, hvad enten vi lever kort tid her på jorden som en lille sommerfugl, eller vi lever langt og længe. Her på sygehuset er der sygdom, smerte og lidelse. Her på sygehuset er der også menneskelige engle. Dem, der forsøger at helbrede og hjælpe os, når vi rammes af sygdom, smerte og lidelse. Men jeg tror også, at ligesom at vi kan møde menneskelige engle her på sygehuset, i mødet med personalet herinde, så er Guds engle også til stede her på sygehuset. Ligesom englene, juleenglene, den første julenat, så er Guds engle også her på sygehuset, kan trøste og glæde vores bange og sørgmodige hjerter. Som Iben Krogsdal skrev i sin salme Decembernat, i stuer, i kirker, i tanker i år, ved sygehussenge, hvor håbsengle går, skal Guds hånd i nat trække angst dækket ud og røre og stille, for julen er Gud. Amen. Lad os alle bede. Og kære Gud og skaber, tak for, at du kender hver eneste skabning og hver eneste menneske her på denne jord. Tak for børnene, der fødes her på vores sygehus
og overalt på jorden. Hjælp og helbred alle, der er syge, på krop, sjæl og sind, både her på sygehuset og alle andre steder. Vi beder for personalet, der arbejder herinde på sygehuset. Lad julelyset skinne ind i vores liv, og skænk vores hjerter din julefred. Send flere juleengle her til jorden, og hjælp os alle med at være som juleengle i hinandens liv. Og når livet her på jorden en dag er forbi, så før os til et evigt liv i dit paradis. Lad os bede Fader vor sammen. Fader vor, du som er i himlene, helliget vort i dit navn, komme dit rige. Ske din vilje som i himlen, således også på jorden. Giv os i dag vores daglige brød, og forlad os vores skyld, som også vi forlader vores skyldnere. Og led os ikke ind i fristelse, men fri os fra det onde, til dit er riget og magten og æren i evighed. Amen. Og modsag Herrens velsignelse. Herren velsigne dig og bevare dig. Herren lad sit ansigt lyse over dig og være dig nådig. Herren løfte sit åsyn på dig og give dig fred. I vor Herre Jesu Kristi navn. Amen.
så vil jeg gerne på vegne af pædagogerne, socialrådgiverne og sygeplejerskerne på Professionshøjskolen Absalon ønske jer en rigtig glædelig jul. Var det det? Ja. Og så vil jeg ønske jer en rigtig glædelig jul og et godt nytår med hilsen fra omstillingen her på sygehuset Nykøbing Falster. På hele husorkestrets vegne vil vi gerne ønske jer alle sammen en rigtig dejlig jul og et godt nytår. Det Hvide Kor vil meget gerne ønske jer alle sammen en rigtig glædelig jul og et godt nytår. Jeg vil gerne ønske jer alle sammen en rigtig glædelig, velsignet og helsebringende jul. Glædelig jul og velsignet nytår.